Ungskab, vi på toppen. Hvis I spørger os, så er vi deroppe. Fordi det snit, det er perfekt, og det sidder som det skal. Vi kan vinde, hvad vi vil, og vi skal have, hvad vi skal have. Så giv os huen, giv os huen, Ja, giv os huen, giv os huen. 3x, de får 12, de går ikke rundt og tjekker. Lærerne ved, vi er selvsikre. Så giv os bøger på alle ugens dage. Og de ved meget bedre end altid at klage. Og så siger til os. Han siger, Vi får 12-tal for den grind, som vi har. Alle andre klasser, ja, de går og ønsker sig. at de fik 12-tal for den grind, som vi har. Alle andre klasser, ja, de står under sig. Og vi får 12-tal for den grind, som vi har. Alle andre klasser, ja, de går og ønsker sig. At de fik 12-tal for den grind, som vi har. Alle andre klasser, ja, de står under sig. Lad os starte med 3A, de er kun 10. Alle er droppet ud, de vil hellere være fri. Og hvad med fransk, forstår I ordet oui? Kan ikke en skide, det er kun drama, I får 12 i. Og hvad med B? De var det shit. Plejede at holde fester, nu er det kedeligt. Strøgensest er fedt, gør alt for at komme. Eneste I har til fælles er jeres kønssygdomme. Okay. Jeg indrømmer det blankt. Jeg har lavet en kæmpe fejl. Selvfølgelig var der straffespark til 3.X i semifinalen mod 3.B. Alle og enhver kunne se det. 3.X var overlegne, og hvis de havde fået det straffespark, som de fortjente, så havde de selvfølgelig også vundet turneringen. Bare se jer lige nu. Se jer lige nu. Vi siger bare, sandheden ved godt, den er svær at sluge. Se jer lige nu, se jer lige nu. I behøver ikke at græde, vi er ikke færdige endnu. Vi vil hellere dø end at gå i 3.T. Har I alt en IQ på omkring de 3? Klasse fyldt med drenge, der til fodbold går. Men de er så lort, vi vandt over dem i går. Tredje uge er dumt. Hvad de laver, ved vi ikke. Møder op til jobsamtale, men kan kun spille musik. Og hey, 3.E, tak for turen til Hamburg. Eller, Vi glemte faktisk fuldstændig, at I jo også var der. Det er synd for jer. På årgang med genier som os. Vi ved godt, det er svært. I har alle spil jeres tid. Kun os med en fremtid. Hvem vi ikke en klasse. 3.Y, hvem? Pas. Bare se jer lige nu. Se jer lige nu. Vi siger bare sandhed, at den er svær at sluge. Bare se jer lige nu, se jer lige nu. Bare rolig, sangen er slut. I må gerne græde nu. At vi kan flex, bare se os vi X. Brug penge, ikke tid til at tænke, vil bare leve fedt. Se os rulle op, vi X'er. Når vi kommer, vi flexer. Ingen kan lide os, for vi ekstra, men lever livet lidt bedre. Bare se os, vi X. Vi slækker røv hver dag i timen. Lasse, Dine. Søren, Vi er teamet. Alt hvad de vil vide, hvad vi vil blive til. For de siger, vi er de bedste og de vildeste. Når team starter, er fred der ikke. Lukas forvirret, han vil hellere have fysik. Har I set Gustav trøje, den er fin. Grundlov i hatten, ja I ved det er stil. Symposion Rebecca styrer det. Elevrådet har vi Laxia Og Christian. Elisa biffer lidt med Martin, ja. Men han er lige glad, han At vi kan flex, bare se os vi X. Brug penge, ikke tid til at tænke, vil bare leve fedt. Se os ruller vi X'er. Når vi kommer, vi flexer. Ingen kan lide os, for vi ekstra, men lever livet lidt bedre. Bare se os vi X. Se os ruller, vi er X. Se os ruller, vi er X. Se os ruller, vi er X.